Hej og velkommen her til Sorøs vidunderlige natur. Her skal vi ud og se på blandt andet det der såkaldte skjold eller Sorø Beach. Derefter skal vi kigge på lidt af naturen der er rundt omkring. Og så har vi nogle gæstestjerner der gerne vil fortælle lidt om hvordan de har oplevet det her. Hej, jeg hedder Markus. Her lige bag mig kan I se skjolden, som vi kalder den. Jeg har rigtig mange gode minder her. De fleste gode minder, dem har jeg fra sommeren, hvor jeg simpelthen har været hernede og badet sammen med mine venner. Det var blandt andet her, jeg opfandt mit berømte signaturspring. Okay. Hej, mit navn er Simon, og en af de gode ting ved at være her på Skjold, det er, at det altid er mega godt vejr. Cut! En af de andre gode ting ved at være her på Skjold, er, at man altid kan bade. Hele tiden, året rundt. Og så kan man jo lige tage en lille snack med, så man har noget hyggeligt med vennerne. Jeg har i hvert fald haft mange gode minder her. Tommel op. En af de rigtig gode ting her omkring skoven og søen er at mange folk nyder turen her rundt om. Det er en dejlig tur, den er dejlig lang. Du kan virkelig få motioneret igennem til fitness-mennesker derude. Nu skal vi ned til Roklubben, hvor vi skal møde Karsten og Torben, og så snakke lidt på det. En af de rigtig mange vidunder, du finder her på stien, det er Bertha hende selv. Verdens ældste træ, og Bertha, hun bliver altså bare stående. Her, der kan man bare se eksempler på, hvordan folk mishandler skoven og fælder den, hvilket er noget svineri. Heldigvis kan man donere penge til Kræftens Bekæmpelse for at hjælpe imod det. Her, lige bag ved mig, har vi en vaskeægte sorikansk monteret crossbur. De er altså svære at finde her omkring. Goddag, det er Torben. Er en år her i klubben. Altså, her er en af de bedste søer at rå i, som jeg nogensinde har prøvet. Og mig og drengene, vi vinder alting. Tommel op. Goddag, mit navn er Karsten. Og til daglig der er jeg dommer hernede i Roklubben. Og jeg dømmer drengene. Og her bag mig, der kan I så se min båd, som hedder Medina. Og det hedder den, fordi at jeg er rigtig stor fan af Medina. Jeg elsker bare at sejle rundt i den her sø, fordi at vejret er altid godt året rundt. Ja, man må jo sige i dag, der har vi set og hørt rigtig mange gode historier, minder. Men søen her, den er vist bare fyldt med kærlighed, gode minder, godt venskab, dejligt vejr og en masse andre ting. Tommel op, vi ses næste gang. Nu skal vi lige tage jer med en bag scenerne, og så kan I lige se, hvordan vi filmede film, som kom med en gang. Hej drenge, vi har behind the scenes med jer. Ja, jeg fik et kald fra produceren Victor, og han ringede og sagde, Markus, vil du sparke til et træ for en beskidt sko? Jeg sagde, det kan jeg da godt. Så har jeg sovet lige på min knyttel, det er ærgerligt. Hele den her film, vi har filmet, det foregik et sted, det var på vores dejlige green screen, hvilket er lige her. Det her, det er vores green screen, der er hvid. Den har været rigtig nyttig for os, super, Thomas. Jamen, jeg fik et ring fra min lærer, så jeg viste, at jeg var producer for det her projekt, og jeg kunne bare ikke sige nej. Det har været så fedt at lave det. Ja, det var så her, hvor vi havde vores buffet. Lige her, for eksempel, har der stået en flæskesteg, en salat, en mandsalat, en burger, en til flæskesteg. Noget hytteost. Lidt af hvert, ja, til hytteost lige der. Og her, der er vores manuskrip. Og her står der for eksempel, her hvor der står, at Markus han skulle sparke til et træ og slå kniven og få beskidte sko.
Jeg fik også et kald fra produceren Victor, og han sagde sådan, kunne du tænke mig at være hovedrollen i vores nye video? Altså jo, selvfølgelig. Så jeg droppede ud af Star Wars og bare tog tilbud her. Hej Mia. Jeg er lige ved at teste alle kameraerne her på 3. dagen på shootet, ikke? Vi er jo godt i gang. Ja, altså jeg sad derhjemme og redigerede hjemmefilm med kvinden, hvis du forstår sådan en kone. Ja, og så ringede min mobil, så var det sagt en Victor, så tog han og så, halløj. Og så spurgte han, om jeg ville være med, altså være kameramand, og så ja, det er jo det, jeg vil i hele mit liv. Så jeg smadrede telefonen, og så tog jeg bare afsted, altså. Ja, det var så alt for vores behind the scenes. Håber I nød det. Tak for i aften. Tommel op. Tommel op. Tommel op.